Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har bare lyst til at sy et par små bukser, og det skal være de her babybukser fra Minikrea, dem der hedder posebukser. Det er nummer 118, og det er et mønster, der er beregnet både til elastisk stof og fast stof. Det er et rigtig fint, enkelt mønster, godt og overskueligt. Mønster, der er inklusiv sømrum og har en fin billedvejledning. Men vi laver lige lidt mere uddybning, så nu vil jeg guide jer igennem, hvordan man syr posebukserne. Først har jeg tegnet mønstret op her i en størrelse 68, som er en 6 måneder. Og mønstret er jo inklusiv sømmerum, så mønsterdelen er klippet lige efter papiret. Det jeg lige har forberedt er, at her har jeg kantlokket med en overlokker rundt på alle kanter, hele vejen rundt. Og har du ikke en overlokker, så kan du følge denne her video, hvor du kan se, hvordan man zigzagger eller kanter på samme måde på en symaskine. Det stof, vi har valgt her, er en vævet fast stof. Og nu er den her stribet og gennemvævet. Derfor kan det være lidt svært at se forskel på, hvad er ret og vrang. Så når jeg sidder og arbejder i sådan noget stof, så tager jeg min friktionspen, denne her. Og så skriver jeg simpelthen et tydeligt V på alle mine dele på bagsiden, så jeg ikke er i tvivl om, hvad der er ret og vrang. For her kunne man godt løbe rundt i at komme til at få delene syet forkert sammen, fordi stoffet er så ens. Så simpelthen markerer med friktionspinden, og når jeg går op og stryger på det, så forsvinder markeringen igen, eller ved vask. Mønstret består af to bagstykker og to forstykker. Man kan se, at de er lidt kortere i skridtbuen, og så en linding, hvor vi skal have knaphulselastik i. Og vi skal starte med at sy sidesøm sammen. Så jeg lægger dem sådan her. Nu ligger de med retten opad. Og så slår jeg forstykket over på bagstykket. Og så har jeg her den sidesøm, jeg skal have syet sammen først. Du kan med fordel bruge de her kloverklips til at samle søm med. Det er nemt og overskueligt at sætte i, og dem stikker man sig ikke på. Så er jeg klar her ved symaskinen, hvor jeg har valgt en lige ud søm 2,5 mm stinglængde. Jeg har en almindelig god polyester sytråd, og jeg har en 80'er universal nål i. Trykfoden er universal trykfoden. Og så skal jeg sy sidesømmen med 1 cm sømmerum, som er angivet i mønstret. Her er det jo fast stof, altså vævestof, jeg syr i, så det er en almindelig lige ud syning, jeg bruger. Men havde det nu været strækstof, jeg lavede buksen i, så ville jeg bruge en elastisk søm til samme syning. Sådan der, så fik vi syet vores sidesøm. Og jeg folder den lige fra hinanden her, og så kan jeg selvfølgelig vælge at gå en tur til strygeren, men jeg kan også lige bruge min sømrulle her til at flade sømmen ud. Den bliver fuldstændig fin og presset, ligesom som jeg havde brugt mit strygeren. Så har jeg en flot, flad søm her. Det gentager jeg på det andet ben her, samme procedure. Så har jeg syet sidesømmen her, og jeg synes, det er nemmest at putte elastikken i benene, nu mens vi arbejder med et fladt stykke. Og på den måde får man også sikret elastikken godt, i og med den bliver syet fast ved inderbensømmen. Så jeg markerer på ret siden, og fordi jeg gerne vil bruge min gennemtrækningsnål, så skal jeg have en kanal på 2 cm. Så markerer jeg den linje, jeg skal bukke efter. 2 cm oppe. Sådan her. Og det er jo altså den tus, der forsvinder, når vi stryger på den. Og så skal jeg lave et ombuk efter den linje. Så jeg folder her i min streg, den har jeg her i ombukket. Og så syr jeg helt ud i kanten af sømmerummet
igen med almindelig lige ud 2,5 mm stænglængde. Folder efter stregerne, jeg har markeret. Klar til, at jeg skal trække elastikken igennem foden hernede. Og elastikken skal måle 18 cm ifølge mønstret. Så jeg laver lige en markering her. Lige et stykke inden, fordi jeg skal lige have noget at holde ved, når jeg trækker elastikken igennem. Og så 18 cm. Så nu har jeg markeringen på min elastik, så når jeg trækker den igennem, så kan jeg se, hvor jeg skal hæfte elastikken. Og så bruger jeg min gennemtrækningsnål. Jeg folder lige elastikken dobbelt og sætter ind i det her lille krokodillenæb og lukker til, så har den rigtig godt fast. Og så trækker vi den her ind igennem løbegangen her. Skal vi lige have få lov at komme forbi sømmerummet. Og så har jeg min elastik, eller slutrol, så har jeg min streg her, jeg skal trække hen til. Jeg vil lige have sømmerummet ud. Så fester jeg elastikken her ved min streg. Kører bare lige over frem og tilbage et par gange her. Sådan. Og så trækker jeg i elastikken, til jeg får min streg i den anden side. Og igen hæfter jeg elastikken her. Sådan. Det er nemt at sidde med, fordi vi sidder og arbejder med et fladt stykke, i stedet for at skulle køre rundt her i foden. Og så af med den her. Samme procedure i den anden side. Så fik vi sat elastik hernede ved fødderne. Og nu skal vi have syet den indre bensøm, så jeg lægger dem nu ret mod ret. Og de her lange elastikender er bare lige indtil jeg får sømmen sygt sammen, så kan jeg klippe sømmerummene ned, eller survrøvl, elastikken ned. Så det er vores lille indvendige bensøm, og jeg syr sammen med 1 cm sømmerum. Indvendig bensøm, den bliver lige rullet med sømrullen, og så gør jeg det samme på den anden side. Så har vi nu 2 ben, og nu skal vi have syet skridtsømmen. Og der vender vi lige retten ud på det ene ben. Sådan, og det putter jeg så ind i det andet ben. Sådan her, så får vi skridtburene til at følges rundt her, og jeg samler den lige hernede ved vores inderbensøm. Og heroppe i toppen. Og så skal vi have syet en søm rundt, og det er faktisk en søm, der er rigtig meget belastning på, fordi det er jo der kommer rundt om rumpen, og blæen skal være der og alt muligt. Så for at give den lidt ekstra styrke, og også fordi stoffet jo her, hvor det runder,
er på skrå og faktisk bliver ret elastisk, så vælger jeg en træstings lige ud. Og det er den søm, som sådan ligesom viser flere ekstra sting i en almindelig lige ud. I har den på alle jeres symaskiner. Træstings lige ud er en forstærket lige ud søm. Så den finder vi her. Det er søm nummer 3. Og egentlig ligner den en almindelig lige ud, men den laver altså de der ekstra sting oven i hinanden, så den bliver elastisk. Og det er igen med en centimeter sømmerum. Så det der samme polyestersytråd, jeg har i, det er bare sømmen, der gør, at det bliver elastisk og mere stærkt. Man kører altså de der bevægelser, I kan næsten fornemme det her, frem og tilbage, frem og tilbage. Så fik vi syet den runde bue her i skridtsømmen, og I kan se, det er den der lidt kraftigere træstings lige ud, jeg har brugt. Og det gør altså, at den ikke kommer til at springe hernede, hvor det kan give sig. Jeg sørger også for at få presset sømmerummene til hver sin side, så sømmen fylder så lidt som muligt herinde. Og så skal vi have dem vendt ud og lige give dem en tur med sømrullen. Og så skal vi til at forberede linningen til bukserne. Her er den lille linning, som skal sættes på. Og mønstret angiver, at man skal have knaphulselastik i, og det giver rigtig god mening, man kan regulere. Mønstret er lavet med 2 udgange til knaphulselastikken. Det synes jeg er lidt voldsomt på sådan en lille bitte buks. Det bliver meget elastik, der skal flippes ud og knapper indvendigt. Så jeg har nøjes med at stryge fliseline på til at sætte et knaphul i, så det er et sted, den kan reguleres. Det er ikke en ret lang løbegang, så det er fint, den kan reguleres et sted. Så vi skal lige have lavet et knaphul, og derfor er der strøget fliseline på her, hvor vi skal lave knaphullet. Og det er angivet efter mønsterdelen her. Så sætter jeg lige min knaphulsfod på, og skal du se en video om udførlige knaphuller, så finder du det på denne her YouTube-video til både Faf og Husqvarna. Nu skal jeg lige have styr på, hvor stor mit knaphul skal være, så jeg måler lige min knaphulselastik, og den måler 18 mm, så jeg skal have et hul i knaphullet på 18 mm. Knaphul har nummer 25. Og så sætter jeg så længden på knaphullet op til 18 mm. Så har jeg en centimeter sømmerum. Her hvor mit knaphul skal være. Og så skal det være lige lidt højere end den centimeter, så jeg ikke kommer til at sy knaphullet ud. Så cirka 1,5 centimeter op markerer jeg bunden af mit knaphul. Og så starter jeg mit knaphul lige i min markering. Så fik jeg lavet et knaphul her til min elastik. Og så skal jeg lige have syet den sammen her. Det her er den ene sidesøm, jeg lige syer sammen her ret mod ret med en centimeter sømrum. Sådan der. Så er sømmen glat. Og så skal vi have linningen syet på buksen. Så har jeg buksen liggende med vrangsiden ud af. Og så har jeg her min linning med knaphullet. Det her er forsiden af buksen. Og så lægger jeg den ind over her, så den kommer til at ligge ret mod vrang. Ret mod vrang. Det her er mit bagstykke, og her har jeg knaphullet. Og jeg har sidesømmen over sidesømmen. Så altså ret siden af linningen ned mod vrangsiden af buksen. Og så skal jeg sy rundt i toppen af linningen. Og jeg har
lige et punkt herovre på den modsatte side, jeg skal passe til. Sådan her, halvvejs af linningen over på den modsatte side søm. Og så syr jeg rundt med en centimeters sømmerum. Så er jeg kommet rundt i linningen her. Jeg skal lige forbi mit knaphul. Og herhen og slutte af. Jeg har sørget for, at alle sømme, jeg møder, dem har jeg flækket ud til hver side. Sådan her. Så nu sidder linningen sygt på fra den indvendige side. Så skal vi have elastikken monteret, og vi skal have en knap monteret. Og elastikken måler jeg af i cirka 50-52 cm. Whoopsie. Så har jeg markeringen for længden af min elastik, og det er de der 50-52 cm. Så skal vi have monteret vores elastik, og det gør jeg her til venstre for knaphullet. Der syr jeg min elastik fast her, så skal den jo så køre rundt og kommer ud af knaphullet og skal knappes udvendigt. Så nu skal jeg bare lige have syet frem og tilbage nogle gange her, så elastikken sidder godt fast. Lige ved siden af knaphullet her. Så lige et par gange op og ned her. Det er jo det, der bliver indvendigt i linningen, så det er ikke noget, der bliver set udvendigt fra. Sådan, og så sidder elastikken godt fast. Så skal vi have vores lille knap syet på her, hvor vi har fæstnet elastikken. Og den sætter jeg i her min knap i syningstrykfod. Den kan syes i hånden, og den kan syes i med en zigzag. Men hvis du vil se lidt mere omkring knapisyningstrykfoden, så kan du finde videoen her. Sådan der. Så er knappen syet godt fast. Så har vi linningen syet på indvendigt fra, vi har elastikken monteret og knappen syet på. Nu har jeg lige presset med strygejernet sømmerummet op i linningen, og jeg har presset min linnings øverste kant rundt op i toppen. Så skal vi lige have elastikken ført rundt, så den ikke snor, og så putter jeg den ud igennem knaphullet, og nu knapper jeg den lige bare i den yderste knap her. Det er simpelthen lige for at holde styr på elastikken, mens vi skal bukke linningen ned. Og så skal sømmerummet op i linningen, og så bukker vi linningen ned over elastikken. Lige så vi dækker stikningen, som vi har syet på med. Og i og med, at jeg har presset tingene, så falder det faktisk meget naturligt. Man er velkommen til at sætte nåle rundt her. Hvis I kender mig, så ved vi, at jeg stikker mig på de nåle, så jeg gør det uden. Men så syr vi en smal stikning her. Sørg for at holde elastikken op, vi ikke syr i den. Og sømmerummet dækker lige den stikning, vi har syet linningen på med. Hele turen rundt.
Så er jeg ved at være rundt med linningen her. Kommer hen til sidesømmen, hvor jeg lige afslutter med at køre hen over stikningen. Sådan der. Sådan. Så har vi nu linningen syet på. Sømmerummet er oppe i linningen, så der er ikke nogen travler at se. Og vi har muligheden for at regulere på elastikken her ved at knappe den op og trække den ud til den passende vidde. Det er altid svært med de små størrelser at finde ud af, hvor store eller små de er. Jeg laver lige et dobbelt ombuk her på elastikken, så lige den her travle ende, den bliver lukket af. Så lige sådan et dobbelt ombuk. Og så lægger jeg lige min vippe-dippe ind bagved, fordi det er jo sådan lidt høj kant, jeg lige skal sy på her. Og så lige nogle gange frem og tilbage. Så, det er meget elastisk at sy i, men det er lige for at få fat i kanten. Sådan her. Så er den lige lukket af. Og så er den også nu så tyk, så den ikke kan suges ind i løbegangen. Så er vi ved at være i mål med at sy de her søde små posebukser, som kan laves til drenge og piger. Skal lige have knappet elastikken fast. Sådan der. Så må vi lige have retten ud og se, hvordan de bliver. Så små fine bukser i fast stof kan også laves i fløjl, i cowboy, i sjove patchworkstoffer med print. Og de kan også laves i strikstof. Rigtig god fornøjelse.